Fødevarekontrol i Danmark, når systemet svigter forbrugerne. Danmark er kendt for sin høje fødevaresikkerhed og strenge kontrolmekanismer. Fødevarestyrelsen, der hører under Ministeriet for Fødevare, Landbrug og Fiskeri, har til opgave at sikre, at fødevarer på det danske marked er sikre og lever op til gældende standarder. Men hvad sker der, når denne kontrolmekanisme svigter? Flere tilfælde tyder på, at der er alvorlige mangler i systemet, hvilket kan have konsekvenser for forbrugernes sundhed og tillid. Fødevarestyrelsens rolle og kritik. Fødevarestyrelsen er ansvarlig for at føre tilsyn med fødevarevirksomheder og sikre, at de overholder lovgivningen. Dette indebærer blandt andet kontrol af hygiejne, opbevaring og håndtering af fødevarer. Men der er rejst kritik af, at styrelsen ikke altid lever op til sit ansvar. En artikel fra Gylde.dk fremhæver, hvordan Fødevarestyrelsen vildleder forbrugerne ved at nedtone omfanget af pesticidrester i fødevarer. Ifølge artiklen indeholder næsten hver anden analyse af danskproduceret frugt, grønt og kornprodukter rester af sprøjtegifte, men styrelsen fokuserer kun på de 2%, der overskrider grænseværdierne, hvilket kan give et misvisende billede af situationen. Lokale eksempler. Min købmand i Rostrup og Netto i Hobro. Lokale observationer understøtter bekymringen om manglende fødevarekontrol. I Min købmand i Rostrup er der rapporteret om kølediske med betydelig kondens, hvor varer er gennemblødte, og der samler sig vand i bunden af disken. Dette indikerer, at temperaturen i kølediskene ikke holdes konstant, hvilket kan kompromittere fødevaresikkerheden. Ligeledes er der i Netto i Hobro observeret beskidte kølediske med ophobning af skidt og rustne dåser, brugt som understøtning for kødprodukter. Disse forhold er blevet dokumenteret og indberettet til Fødevarestyrelsen, men uden synlig reaktion eller forbedring. Selv efter gentagne henvendelser og offentliggørelse af billeder på sociale medier fortsatte de uhygiejniske forhold i butikken, systemiske problemer og behov for handling. Disse eksempler peger på et større systemisk problem, hvor fødevarekontrollen ikke fungerer efter hensigten. Når forbrugere oplever sådanne forhold og ikke ser nogen handling fra myndighedernes side, undermineres tilliden til systemet. Der er behov for en styrkelse af kontrolmekanismerne og en sikring af, at indberetninger fra forbrugere tages alvorligt og fører til handling. Konklusion. Fødevarestyrelsen spiller en central rolle i at sikre fødevaresikkerheden i Danmark. Men de nævnte eksempler viser, at der er alvorlige mangler i systemet, som kræver opmærksomhed. Forbrugerne har ret til at forvente, at de fødevarer, de køber, er sikre og håndteres korrekt. Det er afgørende, at myndighederne lever op til deres ansvar og sikrer en effektiv og pålidelig fødevarekontrol.